ender med, at tyskerne kræver, at Erik Scavenius skal være statsminister. Deres Majestæt. Scavenius. Min tale. Mener de virkelig, at det er sådan her, det skal lyde? Ja, Hvis de tror, at danskerne er inde i det her, tager de fejl. det er ikke en tale skrevet til danskerne. Den er til Hitler. Tak, Deres Majestæt. Og bare en enkelt ting til. Det er vigtigt, at al kommunikation med tyskerne går gennem mig fremover. Hey, ud! Hvad? Ud! Du kontaminerer den jo! Hvad sker der? Jeg troede, den var sikret, for fanden. Og hvornår fanden skulle vi have gjort det? Undskyld, min fejl. Sorry. Undskyld, han havde lige hovedet under armen. Det må du undskylde. Hey, undskyld. Ja, din hund har skiftet fortøjet. Ja, det må du sgu undskylde. Må jeg så lige spørge helt principielt, hvem skal egentlig samle op efter førerhunden? Det kan du jo gøre, du kan jo se den, ikke? Skal jeg gøre det? Hvad med, at du ansat en assistent til at gøre det? Op i røven med dig. Godt. Jamen så tillykke, hr. Rink. Stillingen er deres. Tak. Jeg skal gøre mit bedste. Det er vi ikke i tvivl om. Det bliver jo også en enestående mulighed for mig til at studere det vilde naturfolk på nærmere hold. Ja. Men nu sender vi dem jo ikke op for at studere de indfødte, men for at sikre, at handlen tjener penge. Jeg skal ud og kaste op. Hvad sker også? Jeg havde været en stor tog. Vi skal vel også ud og kaste op, så det var rigtig hyggeligt.